Så er vi tilbage igen med den nye Uni-Koda. Og i dag, så tager vi simpelthen at lave nogle bøffer. Jeg vil faktisk starte med at vise jer, hvordan man tager det op i den. Og det er faktisk bare den her. Det er en trækkart. Den ser sådan der ud helt tæt på. Nu kan I ikke så godt se det på video, kan jeg se. Men heroppe, der er simpelthen en markør på, hvor meget gas du har tændt. Og det er ganske enkelt at tænde den. Det er bare at trykke. Og den ind. Den er næsten samme størrelse som unitæren, kan jeg se. Den er faktisk lidt mindre, fordi at jeg kan ikke have min støbjern til langt derinde. Dem kan jeg kun have en ende af gangen på den her, men ja, det skal vi nok klare. Så, nu har den stået et lille kvarters tid og været i gang. Og hvis vi skyder, så bare tager støbjernen ind. Jeg ikke set. Den siger hej. Tag stenen ind. Den siger også hej. Så det må vi tage på. Den er varm. Og det passer med et kvarter, som de skrev. Så hvis vi lige får grebet den her ud, det kan faktisk godt være lidt svært i den her, kan jeg se. Kan det lade sig gøre? Den er meget varm, det kan vi se. Så har vi lige en god plads smør her. Nu bliver det også sådan her. Så er det bare, og de har hverken for salt eller peber eller noget som helst. Nå, det er lige bare skåret ind, og så får de lige lov til at hygge sig derinde lidt. Og man kan bare høre, der er fuld gang i den. Så skal vi lige have dem ud her for at vende den. Så bliver vi nødt til at gøre ligesom sidst. Træk den lidt ud her. Og det kan som sagt lige være lidt varmt for fingeren, kan jeg mærke. Det kan være hårdt, hvis vi tager handen. Jeg kan se, ligesom på poren, at de bliver sådan, man kan godt se, hvor flammerne er og rammer dem. Men de ser da gode ud. Får lige lidt mere, kan jeg se. Den er blevet god. Og det man eventuelt kan jo, det er faktisk, at du kan gå hen på den her. Og så lige skrue lidt ned sådan. Så får det ikke så høj varme ind. Så er de sådan set færdige nu her. Det vi gør, det er, jeg har sådan noget chilisalt her. Og det er ikke stærkt. Det tror jeg, I giver lige en godt drys her på. Sådan der. Så har jeg vist det her. Nu tager jeg lige at lægge over. Så kan de få lov til at lige stå der i 5 minutter og hygge sig. Så må vi hellere se resultatet, hvordan de her bøffer de blev. De er gode saft i hvert fald. Perfekt saft i det hele. Saften løber ud af dem. Det er lige sådan, som det skal være. Jeg vil så vælge, fordi at nu fik den ene side kun før. Så når vi har vendt rundt her. Den her, den tror jeg lige sådan. Jeg ved ikke engang, skal jeg nå, fordi den, jeg ved, den er lige sådan. Så får de lige et drys med det her chilisalt her igen. Så de får lidt smag på den her side også. Up. Sådan, et stykke serveret bøf.